What the fuck? Kan jeg prøve? Ja, hold lidt om hånden. Den der ned. Nu kommer the champ. Jeg fucker ikke op, du fucker op. Men altså, så er jeg stadig den forkert igen. Det lyder så nøjeren, det der. Der er lige lidt mere. Jo! Ej! Fuck satan. Fuck satan. Det er givet, det der. Det er fint også. Fint. Hvad vil du have solen med? Og vores andre huller derude? Okay, der er ikke noget batteri. Hvor skal vi tage det sidst? Okay, der gik noget. Der er noget på det. Gjorde du det?